Det var midnat i Hyleskoven, og stormen susede i toppene på de ældgamle, kæmpemæssige træer. I en lysning under en vældig rod sad en natalf og en klippebider. De havde tændt bål og havde netop sat sig ned for at spise, da de hørte en mærkelig lyd. Pludselig så de et væsen komme gennem skoven i hurtige spring. Det var en lygtemand, der var faret vild. Det sker ellers ret så sjældent, selv i Fantasien. Hvornår læste du første gang bogen? Jeg ved faktisk ikke, hvor gammel jeg var, men jeg fik den læst højt som barn. Mm. Eller ikke den hele, fordi jeg tror, at det var min far, der læste den for mig. Han synes den var lidt for lang, og jeg tror måske ikke, at jeg dengang synes den var så spændende. Jeg kan huske, det, jeg synes var mest interessant ved bogen, var, at der, hvor det foregår i Bastians virkelighed, der er det med rødt, tror jeg. Og når det foregår inde i Fantasien, som er det, han læser, så er det med grønt eller sådan noget. Og det kan jeg huske, det var jeg ret fascineret af. Okay. Ja. Historien hende om dreng, der blev mobbet, har jo selv prøvet det. At blive mobbet? Ja, jo, lidt måske, tror jeg. Jeg er sådan en, der ikke har de største muskler i hele verden. Og jeg var også ikke så høj, da jeg var mindre. Jeg var meget lidt mindre end alle andre. Mm. Og der tror jeg nogle gange, der var nogen, der så det lidt som en nem måde at få det sjovt på, ved at løfte mig op og være sådan, ja. Så på den måde, og det kunne jeg mærke, det var nogle gange ikke så rart, hvis der var nogen, der gjorde det på, fordi de synes det var sjovt. Det var ikke, fordi jeg nødvendigvis synes det var det sjoveste i verden. Kære venner, jeg ved godt, hvorfor I er kommet. Intetheden ødelægger vores verden. Og jeg ved også godt, at I er kommet for at bede kejserinden om hjælp. Men jeg har sørgelige nyheder. Kejserinden er syg. Har du set på at dagdrømme dig væk til en fantasiverden? Ja. Hver dag gør jeg det. Både selvfølgelig gennem mit arbejde som skuespiller, der er jeg jo nødt til at være lavet som om, at det, der sker heroppe, er virkeligt. Men jeg tror da, jeg hele tiden gør det. Forestiller mig, at jeg er en anden, eller er et andet sted, eller at verden er lidt mere magisk, end den er i virkeligheden. Men måske er der håb. For hos græsfolket, der lever der en stor stifinder. Og det forlyder, at han kan bekæmpe intethed og gøre hende rask. Hans navn er Atreu. Du kaldte på mig. Undskyld, det er ikke en sag for børn. Du burde ikke være her. Jeg må bede dig om at gå. Hvis I ikke vil have, jeg er her, så skulle I jo ikke have sendt bud efter mig. Hvad betyder for dig, som første gang på forskningen her på Aarhus Teater? Og det er virkelig en stor ære og fornøjelse. Altså at spille her, ja. Jeg har set nogle forestillinger her som barn, og har virkelig været sådan overvældet over, hvor stort og hvor magisk det her rum kan være. Også når man kigger rundt her, så indbyder det jo bare til at lave eventyr. Og så er det fantastisk at få lov at prøve at spille for så stort et publikum. Og en masse børn også. Det glæder jeg mig også rigtig meget til. Ja. Hvordan er for dig at have hovedrollen i forskningen? Og det er også det er sådan lidt nervepirrende, synes jeg. Jeg er jo hovedrollen og fortælleren. Så jeg har nogle virkelig lange tekstpassager. Og sidder helt alene på min rengøringsvogn og læser. Så det er lidt sådan, kan jeg nu huske det hele, og ved jeg nu, hvor jeg skal køre hen med vognen? Men det er en stor oplevelse at få lov til det. Du fandt den!
Velkommen, Atreya. Dig har jeg ventet på længe. Åland har jo skrevet sangen, titelsangen til den her uendelige historie. Hvad synes du om den? Jeg har den på hjernen, og jeg hører den. Altså, jeg kommer hele tiden til at nynne den, og det gør vi alle sammen her på holdet. Nu har I ikke fået... I har slet ikke hørt den, vel? Nej, ikke. Men den kan I godt glæde jer til. Det er virkelig en hvad hedder det, ørehænger. Ja, den er rigtig god. Meget, meget, meget fin sang. Skynd dig, Atreya! Nu ved jeg, hvad jeg skal! Et menneske,